Hej, det er Star Wars Lego Freak DK7, og det er min første video på dansk. Jeg har fået nogle spørgsmål om, hvordan jeg får fat i min Brick-Arms våben. Altså våben, der ligner de våben, man bruger i virkeligheden. Altså rigtige våben, som så er bare i Lego-formation. Jeg køber mine våben et sted, der hedder Warehouse 19 SE, som er svensk hjemmeside, som er en reseller til den rigtige Brick-Arms, som laver våbne. Jeg vil helst anbefale jer Warehouse 19 SE, fordi det ligger tættere på, fragten er hurtigere, da det andet sted jo er i USA. Så altså priserne, det går fra alt fra 1,25 kroner til deroppe af. Det kan godt være, at det lyder dyrt, men jeg vil vise jer et eksempel. Nu har jeg puttet en moderne hjelm på ham her, og et våben. Og jeg synes, det ser meget bedre ud end en normale våben, man får i Lego sets. Altså, det synes jeg virkelig her. Andet eksempel, en verdenskrig. Amerikansk 2. verdenskrig mand. Med hjelm. En M1 Grand. En M1 Grand koster 8 kroner, så vidt jeg husker. Jeg håber det her, det besvarede jeres spørgsmål. Og håber det hjælper jer meget. Hvis I kan lide den, så giv mig en thumbs up. Hvis I ikke kunne, så giv mig en thumbs down. Vi ses.